Vi skal prøve at se nærmere på partialbrøker og på, hvordan man kan bruge dem til at løse bestemte integraler. Og lad os prøve at se på den her brøk som et eksempel. Her har vi 2x, eller 2 plus x, delt med, og så x i anden plus 2x minus 3. Og ser man lidt nærmere på det her, så kan man finde ud af, at nævneren kan deles på følgende vis. Altså skrives som produkt af to parenteser, hvor den ene hedder x plus 3, og den anden den hedder x minus 1. Og så er det stadigvæk x plus 2 foran. Så langt så godt. Der er ikke noget magi i den her del, og man kan tjekke ud, at man x gange x, det giver x i anden. X gange minus 1 giver minus x, plus 3 gange x, alt i alt giver det 2x, og så har vi 3 gange minus 1, det giver minus 3. Så vi har ikke lavet noget forkert endnu. Det næsten magiske, der kommer til at ske lige om lidt, det er, at den her brøk x plus 2, det kan vi skrive som to andre brøkker. Nemlig som en eller anden værdi a, delt med x plus 3, plus en eller anden værdi b, hvor der så står x minus 1 i nævneren. Og hvordan vi finder de her a'er og b'er, det skal vi prøve at se nærmere på nu. Vi starter med at se på den her størrelse, hvor vi har x plus 2 herover, altså inden vi havde slået den i stykker, hvis vi kan sige det sådan. Og så efter vi har slået den i stykker, så vil vi så prøve at gange eller forlænge begge sider med det, der står nede i nævneren herover, altså gange x plus 3 og x minus 1 på alle leddene. Hvis vi gør det, så kommer tingene til at gå ud med det herover, så får vi x plus 2, så får vi a, og så har vi x plus 3, det tager den ene x plus 3, vi ganger med herover, så har vi kun x minus 1, så vi får x minus 1 her, plus, og så har vi stadigvæk b. Og så var der en x minus 1 her, der går ud med det, vi forlænger med her, så har vi x plus 3 tilbage. Sådan der. Og nu er opgaven, at vi skal bestemme værdien af a og bestemme værdien af b, sådan at det her udtryk altid gælder. Og det kan man gøre på forskellige vis. Men lad os prøve at se, om vi kan gøre det på en eller anden systematisk måde. Nemlig ved at samle koefficienter. Så der skal vi se på koefficienter til alle de konstante led, der er på den ene side og på den anden side. Herover der har vi for eksempel et konstant led, der hedder 2. Det skal så være lige med a gange med minus 1. Så det må blive minus a plus b gange 3. 3b. Så det var en ligning med to ubekendte, og så havde vi en ny ligning, hvor vi ser på alt, hvad der står foran x, eller koefficienterne til x. Der har vi et tal herover. Det skal så være lige med a gange x. Egentlig bare a, fordi alt, hvad der står hernede, der bliver x gange på, og så har vi b. Sådan der. Så nu har vi to ligninger og to ubekendte, og det skal vi så gerne være i stand til at finde en løsning til. Umiddelbart kan jeg se, at der står minus a her og plus a hernede, så hvis jeg lægger de to ligninger sammen, så vil a'erne gå ud med hinanden. Så ender jeg med at få 3 er lige med 4b. Altså må b være lige med en værdi på 3 fjerdedele. Og har jeg først bestemt b, jamen så kan jeg indsætte den ene af ligningerne, og så kan jeg bestemme a efterfølgende. Så hvis jeg nu indsætter den sidste ligning, så har jeg, at vi har 1 lige med a plus b, så er den her 3 fjerdedel. Ud fra det kan jeg så se, at a skal være 1 fjerdedel. Sådan der. Så med det vi ved nu, så kan vi tage det oprindelige udtryk, vi havde her, og så skrive det opsplittet i to brøkker, altså den her x
plus 2. Så har vi x i anden plus 2x minus 3. At det er lige med en fjerdedel gange med, og så skal jeg have den her, det var x plus 3. Plus 3 fjerdedel x minus 1. Så på den måde har vi taget en brøk her og slået den i stykker i to simplere brøkker. Og fordelen ved det, det er, at de to brøkker herover kan vi finde i en integraltabel og på den måde løse et integral, hvor den første her indgår i. Så det kan vi lige prøve at skrive op her nu. Så hvis vi ønsker at integrere en rationel funktion, som det her hedder, når vi har et polynomie delt med et andet polynomie, så det man typisk vil gøre, det er, at man splitter den op i de her partialbrøkker. Sådan der. Og så får man to integraler i stedet for, hvor vi så har en fjerdedel delt med x plus 3. Det er x plus, og et andet integral herover for det, der står tilbage, 3 fjerdedel x minus 1, også det er x. Og hver af de dele her kan vi integrere på normal vis, så får vi den naturlige logaritme. Og vi skal lige have en fjerdedel først. Den naturlige logaritme til x plus 3 plus 3 fjerdedel gange naturlig logaritme til x minus 1. Og så skal vi altid have sådan en konstant på her, når vi integrerer. Så på den måde kan man bruge opsplitning i partialbrøkker til at integrere funktioner, vi ellers ville have rigtig svært ved at integrere.